I Valsø. Så en røv, han har fået. Han kan holde sig på benene. Den. Nej, ja, han vælter nok over et eller andet. Det er noget af en røv, han løber rundt med, mand. Faktisk ganske nydeligt. Så nu skal du altså holde fast i ham, bassemand. Kom så det sidste på dem, for fanden. Flot. Så er det Gitte og Sinja i Spring Åben. Og må ikke hun slår ham med den store røv? Kom så, Gitte. Så er det jo sådan, at vi også er ved at kigge lidt på resultaterne til stævnets bedste hund i de tre. Åh, var det godt! Nu er der en, der sidder og har pokalen for den bedste store hund fra sidste år. Godt, Gitte! Det er fandme fordi, din røv er ikke så stor som Prebens. Det bliver den til den anden, og til den samme. Superløb! Det var altså...